Hej. Hej. Hvor er du henne nu? Hvad laver du, Magne? Står på ski. Du står på ski, ja. Magne og mig, vi er taget i Blaufjell, og det er anden gang, Magne han står på ski. Han er 5 år nu, og han er skidegod til det. Vej op med alle de andre. Snowboarder, der sidder ned på deres tykke fede røv, som så vanligt. Sådan er det med snowboarder. Smart tøj, sidde ned. Og så vil jeg se, der er også nogle andre børn, der er ude at stå her. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing we will, we waving your banner